Nu lakker 2015 så småt mod enden. Endnu et år i det, jeg kalder Danmarks dejligste kommune, Helsingør Kommune. Det har været et spændende år, et intenst år og et sjovt år. Og ligesom de fleste andre år har der i 2015 vel været både noget godt og noget skidt. 2015 i Helsingør Kommune synes jeg nu først og fremmest, at vi kan huske for noget godt. Vi har oplevet flere besøgende, og der har været flere mennesker i gaderne end i rigtig mange år. Måned for måned har vi igen og igen slået nogle nye rekorder. Masser af mennesker udefra har fundet ud af, at Helsingør jo ikke bare er Nordens mundre hjørne. Nej, men faktisk er der også nogle af de smukkeste steder i Danmark her i kommunen. Og man kan få nogle af de mest fantastiske, interessante historiske oplevelser her i kommunen. Og vi har nogle af de bedste cykelruter og i det hele taget nogle af de bedste oplevelser. De har fundet ud af det, som vi, der bor her i forvejen, godt ved. At vi ikke bare er ét besøg værd, nej, vi er rigtig mange besøg værd. Derfor kommer der rigtig mange og holder møder og konferencer oppe. Folk kommer for at se cykelløb eller for selv at gennemføre en triathlon. Eller for at opleve Hamletscenen snart 200 år i gamle tradition med at opføre et Shakespeare-stykke her på Kronborg. Men de kommer også for at opleve Søfartsmuseet, Kronborg. Ja, Hornbæk Havnefest og Sundtorvsmarkedet, og det sidste Sundtorvsmarked, der kom der faktisk 11.000 mennesker og besøgte markedet i år. Ligesom der var op mod 10.000 mennesker på stranden i Hornbæk, da ja, vi lagde sand til Skandinaviens første World Cup-turnering i Beachpool. Det var et fantastisk uge. Og noget af det bedste ved det hele er faktisk, at de mange gæster også minder os om her, os der bor her i kommunen, at vi skal bruge vores lokalmiljø meget mere. Det er ikke historie der, det er faktisk historien om, at vi ikke kan se skoven for bare træer, fordi sådan har jeg sådan set selv lidt en gang imellem. At der er så mange fantastiske tilbud her i kommunen, at man sådan set vender sig til det, og ser det som noget, ja, noget helt naturligt og noget naturgivet, men glemmer, at man ikke behøver at rejse væk eller tage ud af kommunegrænsen for at få nogle gode oplevelser. De er faktisk lige om hjørnet. De mange gæster udefra, ja, der har faktisk været 15% flere i år end for få år siden, de minder os om, at der er rigtig mange gode oplevelser lige rundt om hjørnet. Og lad os bruge dem endnu mere flittigt i 2016. Flere besøgende og mere liv i gaderne betyder selvfølgelig noget for omsætningen i, ja, for vores erhvervsliv. Det skæpper godt i kassen, og det giver arbejdspladser. Dem kan vi ikke få for mange af her i Helsingør Kommune. Når jeg ser tilbage på 2015, vil jeg da også glæde mig over, at det ser ud til at gå bedre for det lokale erhvervsliv. Hele 10 lokale virksomheder havde vi på Børsens gazelleliste i år. Og vi kan se, at der både bliver flere virksomheder i kommunen, men også at det faktisk går dem bedre, for de ligger flere penge i kommunekassen. Den udvikling skal vi holde fast i. Vi må og skal være et attraktivt sted at være for erhvervslivet. Og derfor har vi de seneste år arbejdet målrettet med at skabe bedre rammer for virksomhederne. Vi har sænket dækningsafgiften og grundskyldspromillen, hvilket også glæder ja, dem, der bor her i kommunen og har eget hus. Vi har fjernet byggesagsgebyret, og vi har arbejdet med at skabe en bedre og mere direkte dialog mellem virksomheder og kommunen. Den vej skal vi fortsætte ad i 2016. Ikke mindst fordi vi kan se, at det sådan set virker. I Dansk Industris måling af det lokale erhvervsklima, ja, der tog vi et rigtig pænt hop op ad ranglisten i år. Og det skulle vi gerne også gøre de kommende år. Udover oplevelser, arbejdspladser og udvikling i Helsingør Kommune, så tror jeg, der er et andet emne, der fylder rigtig meget hos os alle sammen. Nemlig tryghed. Vi har alle sammen brug for en grundlæggende tryghed i vores hverdag. I vores familier og i de rammer, vi bevæger os i til dagligt. Og lige netop i vores hjørne af Danmark, ja, der kan vi faktisk også nok med god ret sige, at vi kan være langt mere trygge her end andre steder på kloden. Alligevel tænker jeg, at vi alle sammen i det forgangne år i en eller anden grad er blevet rystet. Jeg er rystet ret meget og haft en snigende fornemmelse af utryghed. På grund af den terror, vi har oplevet midt i København. Og vi har været vidner til de forfærdelige angreb, der har været i Paris. Og også de mange billeder, vi ser hver dag fra frygtelige krigshandlinger i Syrien, eller alle de fortællinger, der kommer om flygtningestrømmen på vej gennem Europa. Det sætter os i os alle sammen som mennesker. Men selvom det selvfølgelig ikke er noget, der sker lige inden for kommunegrænsen, så bliver vi jo også mærket af det, der sker rundt om i verden. Det kan give utryghed hos mange. For hvordan takler vi det som samfund? Hvad kan vi gøre som kommune?
Men jeg tør vist godt sige på det samlede byråds vegne, at vi er meget opmærksomme på at sikre en tryg og rolig hverdag for alle, der bor her i Helsingør Kommune. Vi vil for eksempel ikke have bandeaktiviteter her i kommunen, og derfor har vi lavet en aftale med restauratører og politi og andre om at slå hårdt ned på den slags. Vi ønsker heller ikke, at familier sættes på gaden, at hjemløse overlades til sig selv, eller unge glider ind i misbrug og hærværk. Og derfor sætter vi målrettet ind for at støtte de udsatte grupper her i kommunen. Og når andre kommuner presser på og bare uden videre vil lukke en brandstation i Tikøb uden omtanke for resten af beredskabet her i Helsingør Kommune, jamen så sætter vi foden ned og siger nej, fordi vi vil have tryghed for vores borgere. Det ændrer jo selvfølgelig ikke ved det store billede, at verden lige nu oplever krige og rædselsfulde terrorhandlinger. Men jeg kan garantere, at vi i Helsingør Kommune også det kommende år har tryghed i højsædet. Man skal kunne bo og færdes her og vide sig sikker. Det er jo fundamentet under alle de gode ting, vi har at byde på her i kommunen. En tryg hverdag for familierne, masser af spændende oplevelser og muligheder for folk, der bor her og for gæster udefra, gode lokale virksomheder og arbejdspladser. Det vil være sigtelinjerne også i 2016. Ja, og for mig personligt, så kan jeg vist også sige, at 2016 ikke bliver som de andre år. Når champagnepopperne springer her til nytår, så går jeg på orlov i en periode for selv at bringe en ny borger, Helsingørborg, til verden. Et lille nyt menneske, som min mand og jeg selvfølgelig glæder os rigtig meget til at se, og vi glæder os også til at vise ham verden. Vi glæder os til at vise ham Hammermøllen, Gure, Hornbæk, Espargære, Savnte, Snækkersten, Kronborg og alle de andre fine steder, vi har i Danmarks dejligste kommune. Hvem drømmer ikke om at vokse op her? Rigtig godt nytår til jer alle sammen.